I den venstre side af DuPont-pyramiden kan man se, hvordan indtjening har indflydelse på virksomhedens rentabilitet. I den højre side har vi virksomhedens kapitaltilpasningsevne, som også påvirker virksomhedens rentabilitet på 3 måder. 1. Reducering af logistikomkostningerne, f.eks. ved at undgå unødvendige omkostninger. Det kan være at droppe indkøb af varer, som det kan bedre betale sig at producere selv. 2. Mindre varelager. Køb mindre ind, eller anskaffe aftaler om mængderabatter, eller først producere og indkøbe, når ordrerne er i hus. 3. Øge omsætningen. Anskaffe sig aftaler med postvæsen om rabat på fragt, eller eventuelt hurtigere fragt med egne biler. I venstre side ser man indtjeningsevnen, og hvordan man beregner sig frem til de faktorer, som der øverst og til sidst bruges til at beregne nøgletallene, der påvirker rentabiliteten, altså afkastningsgraden. Først tager man nettoomsætningen, som påvirker dækningsbidraget positivt, hvis denne stiger. De variable omkostninger påvirker dækningsbidraget negativt, hvis denne stiger. Hvis dækningsbidraget er stort, påvirker dette positivt på resultatet af primærdrift. Hvis kapacitetsomkostningerne er høje, påvirker dette negativt på resultat af primærdrift. For at beregne overskudsgraden skal man dividere resultat af primærdrift med nettoomsætningen, og hvis resultat af primærdrift er større end nettoomsætningen, vil overskudsgraden være stor. I højre side ser man kapitaltilpasningsevnen, som påvirker rentabiliteten på følgende måde. Aktiver i alt beregnes ved at lægge anlægsaktiver og omsætningsaktiver sammen. For at beregne aktivernes omsætningshastighed dividerer man nettoomsætningen med aktiver i alt. Og jo større nettoomsætningen er end aktiverne, jo bedre vil aktivernes omsætningshastighed være. Sidst kan man beregne afkastningsgraden ved at gange overskudsgraden med aktivernes omsætningshastighed. For at afkastningsgraden skal ende ud positivt, skal både overskudsgrad og aktivernes omsætningshastighed være positiv.